På X-Nature, der er vi uden for rigtig meget. Vi tager på tur en gang om måneden, for ikke at bare sidde i klasselokale. Vi tager ud i åer, biologi for eksempel, eller på museum og i dansk. Og vi laver lidt af det hele. Man får lov til at opleve at komme udenfor, som man slet ikke gør i folkeskoler, hvor at man sidder foran en tavle og kigger på en lærer. Det er overhovedet ikke det samme. Og man kan komme udenfor og opleve naturen og være aktiv, og så prøve at have undervisning fysisk udenfor.